Jeg er inde i VIP-rummet, hvor det er, at her sidder vi og hygger. Og vi venter alle sammen på, at vi skal til kostymerne, og vi skal hen og få sat hår og sminke. Så det glæder vi os alle sammen til. Jeg har fået spørgsmålet af Ten Eyes, om hvor mange instrumenter jeg spiller. Jeg spiller 3 instrumenter. Jeg spiller blokfløjte, guitar og klaver. Og så spiller jeg også sådan nogle små rytmeinstrumenter, hvis der man bliver sat til det. Jeg vil godt give spørgsmålet til os, om hvorfor de lige netop valgte navnet os.